Jeg hedder Lars, jeg kommer fra virksomheden Combinator, og vi har kontor i Innovatorium i Herning, Danmarks bedste innovationshus. Vi designer oplevelser til smartphone og tablets, og lige nu der er vi ved at udrulle vores shoppingplatform i forskellige byer i Danmark. Til vores shoppingplatform der er vi udviklet mange forskellige moduler, som udvidelser til basisplatformen. En af de moduler, vi har lavet, det er rysteannoncering, fordi vi fandt ud af, at pladsen til annonceringen og alle de her data-appen, den var meget lille. Så vi skulle bruge noget ekstra plads, så vi har lavet sådan, når man ryster appen, så vender skærmbilledet rundt, og så er man fuldskærmsannoncering til et godt budskab, der kan læses, også når brugeren er på farten med sin smartphone. Så har vi også igennem så et helt år en masse events, der sker ude i byerne, nede i shoppingmiljøerne. Og de der events, dem understøtter vi selvfølgelig også. For eksempel til jul, der har vi lavet en skrabe juleklænder, hvor man skrabede en lågefri på skærmen hver dag med et nyt tilbud. Det kan selvfølgelig udvides med lidt mere gaming-aspekt indover, så der bliver lidt mere aktivitet for brugerne, end bare lige sidde og skrabe på skærmen. Og her sidst, som eksempel kan jeg nævne, til påske, der har vi lavet sådan en påskejagt i flere byer, hvor man skulle scanne nogle QR-koder på nogle butikskoder, og fandt man de rigtige, så kunne man få udleveret et påske ude i byen. Og som noget helt nyt, det andet er selvfølgelig også nyt, men noget endnu mere nyt, der har vi så lavet understøttelse af kundeklubkort på vores basis shoppingplatform. Der er snart ikke en kæde uden respekt for sig selv, der ikke har en kundeklub. Problemet er, at vi så skal rende rundt med 50 dankort lignende kort i vores tegnebog. Det er der ingen, der gør. Så derfor har vi besluttet os for, at vi kan lige så godt hive dem ind på smartphone og så tilføje yderligere funktionalitet til kundeklubberne med alle de moduler, vi nu har som en forstærkning af kundeklubben. Til slut kan jeg så lige nævne et eksempel på brug af offentlige data i forbindelse med brugen af vores smartphone shopping app. Det er sådan, at i Herning og Viborg, der har vi fået adgang til parkeringsdata fra P-tavlesystemet. Og det vil sige, at vi kan bruge dataene inde i appen til at vise den nærmeste ledige parkeringsplads. Og det er der mange fordele, jeg kan gøre. Der er blandt andet en mulighed for at slippe for noget unødvendig tomgangskørsel efter en ledig parkeringsplads. Det kan også bruges til en simpel form for trafikregulering. Og fordelen er også, at brugeren kan se hjemmefra, at der faktisk er en ledig plads nede i byen. Så kører de måske ikke ud i centret, hvis det er det, der er problemet i den aktuelle by. Det er klart, at hvis vi skulle gå hen og få prisen, og det er os, der vinder, så vil vi bruge det i vores markedsføring. Fordi vi vil jo netop ved at digitalisere byerne, gøre dem smarte, simpelthen give brugerne en bedre oplevelse. Så derfor vil sådan en pris jo selvfølgelig være rar at sende med ud, at man har fået.